price back, så vi kan bare åbne. Okay, jeg har allerede åbnet min. Vi vender bare lige på igen nu. Okay, jeg så lige en ting op nu. Jeg tager den her op. Det er body oil. Den er cute nok. Ja, det er den største ting. Men sådan, det giver lidt vibe, det her. I gætter aldrig, hvad jeg har fået. Det er magic. Okay, 3, 2, 1. Hvad er det, jeg har fået? En ansigtsmaske? jeg fik sådan en Hello Kitty her lidt. Jeg fik en anden. Men er der ikke brug for flere? Det er brug. Fik den op. En lipliner, og det er den der også den, jeg bruger nu. Ej, jeg fik en farve højere, men altså, jeg fik også en lipliner. Det er den her, jeg gerne vil have, fordi jeg bruger den til mine læber. Ja, okay, det er faktisk virkelig godt. Det er næsten den, jeg bruger. Okay. Jeg fik en... det er sådan en til ansigtet. Ja, og så har jeg fået... En læbepomade. Hvad lige ved, er det en læbepomade? Ja. Det er sådan en sol. Det er sådan en... Sol. Vi filmer. Ja. Nå, hej Maddie, hun er meget skuffet. Hej. Kan du godt gå ind og